italiensk opslag kan også laves, hvor man bruger noget restegarn til at slå op på. Man tager lige lidt restegarn, man har, og så slår man halvdelen af de masker op, man skal bruge til sin rib. Hvis nu jeg siger, at jeg vil have 20 masker i min rib her, så slår jeg kun 10 masker op, og det gør jeg med almindelig krydsopslag. Og det gør jeg med mit restgarn. Og jeg har bare en tråd her, jeg har brugt som restgarn, eller så bryder man bare garnet. Det skal være sådan, så det er løst i begge ender, det man har slået op med. Jeg vender det, og så skal jeg selvfølgelig strikke med mit almindelige garn. Så jeg sætter min tråd til, og skal så til at starte med at strikke den italienske rib. Og for at jeg nu skal have lavet de 20 masker, så gør jeg det på den måde, at jeg starter med at strikke en ret, og så min vrang laver jeg ved bare at lave en slå om. Strikker en ret, og laver en slå om. Strikker en ret, og laver en slå om. Og det gør jeg hele vejen hen. Så jeg i stedet for at have 10 masker til at starte med, nu har 20 masker. Det er vigtigt ikke at lave slå om masken for løs, for det kan godt gøre, at startmasken ligesom bliver sådan lidt løs i det. Jeg er henne og vender, og det skal man lige passe på, fordi jeg har jo en slå om her til at starte med. Jeg vender. Nu skal jeg så strikke de her 4 pinde først på en speciel måde, når man strikker italiensk rib. Og når jeg nu har slået op med restgarn, så har jeg jo siddende en slå om maske her. Og den skal jeg starte med at strikke ret, men for at kunne strikke den ret, så går jeg ind og strikker bag ind her første gang, for ellers vil den ikke blive strikket ordentligt. Så jeg strikker den en ret, og så tager jeg den næste vrangløs af med tråden foran, strikker en ret, vrangløs af, strikker en ret og vrangløs af. Det fortsætter jeg med på hele pinden. Og den sidste tager jeg vrangløs af. Jeg vender. Det var den første gang. Jeg skal strikke 4 pinde på den her måde. Nu er den her som en almindelig ret, så nu strikker jeg den bare ret. Og jeg tager vrangløs af. Strikker en ret. Og slutter med at tage en vrangløs af. Det var anden pind. Strikker tredje pind. Vender, strikker den fjerde pind, Nu har jeg så strikket de 4 pinde,
Og nu skal jeg så egentlig fortsætte med at strikke, som maskerne viser, ret og vrang og ret og vrang. Og nu har jeg jo ikke brug for min løse tråd, jeg slog op med. Så det jeg kan gøre nu, det er, at jeg simpelthen travler den op. Og tager den op, den her tråd, jeg brugte til at slå mine masker op med. Hvis man synes, det tager for lang tid, og man ikke vil genbruge sin tråd, kan man også bare klippe den over nogle steder, og så hive den op. Så hiver jeg den helt ud. Og så har jeg en italienske rib slået op på den her måde. Hvis nu jeg strikkede på rundpind i stedet for frem og tilbage, så skal jeg gøre det, at når jeg strikker de her 4 pinde, så på hver anden omgang skal jeg i stedet for at strikke, tage vrangen løs af, strik vrangen, og så tage retmasken løs af. Strik vrangen og tage retmasken løs af. Så går jeg 2 pinde, hvor jeg går på den her måde, og 2 pinde, hvor jeg gjorde som i starten. Sådan kan man løse det.